Hej, velkommen til den her video. Undskyld. I dag, skal vi spille det her spil, ja, det hedder Douchebag Chick, hvad er det sådan? Douchebags Chick. Juicebag. Så damn. Så det skal vi spille i dag, og det skal nok blive hyggeligt. Ja, og i dag der prøver vi at bruge noget klipning, hvor vi klipper lidt i filmen. Det er nemlig noget, vi har lært, hvordan man gør. Så, lad os starte. Vi kan altid Okay. vise det egentlig. Jeg har ikke. Nå, det synes jeg var. Høj dejlig musik fra starten. Og mig og Ane, som I kan se, så har vi lige prøvet sådan en lille bit smule, men det gik ikke helt så godt. Nej, så vi prøver. Og vi skal åbenbart til sådan derude. Det Smukt. Ja. Okay, are you ready? Yeah! See that girl? Yeah! Okay! Ej, hvor vi glade. Into its further Okay! Monster Pearl! Skriv i kommentaren, hvis I synes, der er noget galt med Laura. Skriv i kommentaren, hvis I synes, der er noget galt med Ane. Okay. Vi skal over og have et arbejde, Ane. Ja. Okay. Okay. Klokken 8 i morgen. Okay, godt. Skider vi ikke huske. Nå. Det sagde jeg ikke. Vi har nogle penge. Lad os gå ud og fyre den af. Shopping, vi tager beauty care. Er der overhovedet noget, vi har råd til? Ja, det tror jeg. Vi har råd til Nej, det har vi ikke. Vi har råd til brød. Nej, det har vi ikke. Vi har råd til... Nej. Vi har råd til en fedtune. Ja, det kan vi godt. Oh my god, vi ser allerede meget bedre ud. Lige smule, ja. Godt, og det her, det bliver faktisk til en serie, vi kommer til at lave. Uanset om I nyder den eller ej. Godt. Så hvis de ikke nyder den, så behøver de ligesom ikke se den, Laura. Nej. Så. Og meningen med hele spillet er ligesom at blive den her sindssyge dame, tror jeg. Vi kan få venner af hende. Wow. Okay. Kan vi skrive nogle flere? Nå. Hvad er det andet herovre? Vi kan holde en fest derinde! Sejt, men kan jeg? Synes du ikke? Ja, vi skal vente. Jeg synes altså, vi skal vente. Okay. Vi skal have nogle flere venner. Gå væk! Den er lækker. For helvede! Lad den nu bare ligge i fred og ro. Okay, der var lige noget her, jeg gerne ville se. Det her, det er materiale og stof. Beauty care. Ane, hvad er det? Jeg tror, det er sådan, hvor at man... Er det fuck friends, det der, Ane? Ja. Hvad fanden er det for noget, vi har rodet os ud i? Ja, Laura. Nej. Nå, men nu vil vi nok gå ind og sove en dejlig nat. Okay. Fed musik. Det er sådan noget det er sådan noget musik, mig og Ane, vi hører hele tiden. Det er det ikke, men... Godt. Skal vi se, hvor meget vi har brug for det næste job. Okay, vi skal have 15 stykker. Er det 15 stykker tøj, vi skal have? Ja, vi ved. Ja, det er 15... Nej, det er det der... Prøv lige at gå ind på den der igen. Det er 15%. Nå, okay, så lad os gå ud og shoppe noget tøj, Ane. Ja. Er du klar? Jeg vil bestemme, hvilket tøj vi skal. Oh my god. Okay, vi skal have en... Koster det hele det samme? Ja, det hele koster Den det der. samme. Ja. Den viser vores... Hvor er den grim? Nå, en underdel. Hvad med sådan en fræk lille nederdel, eller? Den der. Ja. Så skal vi have en anden trøje til. Ej, vi er simpelthen alt for sexy. Jeg kan slet ikke klare det. Hvad med den der? Ja. De har ikke engang til samme farve. Nej. Ja, de er pæne. Dem kan jeg faktisk rigtig godt lide. Sådan. Vi fik lige lidt flere penge. Og nu kan vi gå ind og få de her job. Bum. Perfekt. Så, nu skal vi på vores nye arbejde. Jeg tænker, vi skal have fjernet noget af det der bumseværk. Ja. Det tror jeg, man kan herinde. Ja, jeg er lige her. Er det Linse Kessler, der lige har fået 4-5 størrelser større, eller hvad? Ja, det kan godt lide det sådan. Det Der er noget galt med Linse Kessler. Ikke for at hate, men alligevel hate. Ja, lidt hate måske.
vi har ikke noget bumsefjæs mere, mand. Jeg er så stolt. Altså, okay, vi kan ikke få bryster. Det er det næste, vi får. Ja, bryster, det er det næste, vi får. Det er meget vigtigt. Men bryster, det er det næste, vi får. Så, ja. Hvad mangler vi egentlig for det næste job? Det ved jeg faktisk ikke. Ane, vi skal have nogle af de der... Vi skal have sådan... Nej! Og vi skal være en kalender... Nej! Jeg håber virkelig ikke, man ser, mens de gør det. Nej! Jeg kan slet ikke have tanken. Okay. I morgen der laver vi bare den her mega fede fest, okay? Gør vi? Ja, det koster kun 20, så det tror jeg godt, det kan. Ja, det er sagt. Vi skal snart på arbejde. Det var lige lidt for meget. Ja. Jeg skulle lige... Hvad kan man nå udenfor? Nej. Vi skal bare vente sådan der. Vi vil lige have noget mere tøj, fordi... Hvorfor ikke? Vi keder os. Oh my fucking god, den der ene. Ej, det ser underligt ud. Ej, Laura, vi har råd til bryster. Vi har råd til bubister. Bubister. Jeg kalder dem bubister. Ja, det er ikke helt normalt. Har vi 20 til i aften? Det ved jeg ikke. Jeg er lidt okay. Yes! Vi har vist lige præcis 20 til i aften. 10 nu ikke, det koster penge. De må ikke komme. Så gør vi det i morgen aften. Ja. Så, ved du hvad vi gør nu, Ane? Nej. Nu holder vi en fest. Fedt nok. Ja, og det her, det er det første afsnit i vores dejlige sted. Douchebags, ja. Ja, okay, godt. Nu går vi ind og sover indtil der er fest. Musik, Ane! Ja, party rock. Party rock. Party rock. Party rock. Til at danse, Laura. Ja, jeg er så god til at danse. Party rock. Fuck, det er en fed fest. Og vi skal lade på arbejde i morgen. Det passer så godt, og vi har tømmermænd og det hele. Hvad sker der nu? Går vi ind i huset nu? Nå. Gucci level 2! Vi kom i Gucci level 2. Men jeg tror, det her, det er fint for i dag. Så tak fordi I så med. Der sidder en fremmed dame i vores sofa. Nå, det er lige meget. Tak fordi I så med. Husk at se med næste gang. Hej.